Vi skal se på, hvordan man laver en KIAN Goodness of Fit test. Det gør vi ud fra opgaven, hvor en elev har undersøgt 236 blomster, krydset dem, og har observeret, at der var 66 røde, 115 lyserøde og 55 hvide. Fra biologiens aflighedslove, så ved vi, at det forventede antal skulle være 25% røde, 50% lyserøde og 25% hvide. Og vi er nu interesseret i at finde ud af, om det observerede stemmer overens med det forventede, ud fra en statistisk overvejelse. Opgaven er delt op i et spørgsmål A og B. Det er en gammel eksamensopgave. I A'eren skal vi beregne de forventede hyppigheder ud fra aflighedslovene, og i B'eren skal vi bestemme en KIAN teststørrelse og skrive et forslag til en konklusion, når den studerende anvender et 5% signifikansniveau. Vi starter med at skrive en nulhypotese op, og den må lyde, at de observerede blomsterfarver følger samme fordeling som de teoretisk forventede, altså ud fra aflighedslovene, og det vil sige, at eventuelle afvigelser bare skyldes tilfældigheder. De forventede hyppigheder er hurtigt regnet, fordi hvis der er 25% af blomsterne, der forventes at være røde, og der er 236 blomster i alt, så må det forventede antal altså være 0,25 gange 236, det giver 59. Tilsvarende får vi 118 forventede lyserøde blomster og 59 forventede hvide blomster. Der skal lige stå et D der i stedet for et S. Godt. Nu skal vi i gang med B'erne. Vi gør os lige nogle overvejelser. Vi skal vælge en KIAN Goodness of Fit i modsætning til en KIAN uafhængighedstest, fordi vi har to fordelinger, vi ønsker at teste mod hinanden. Den observerede fordeling ud fra aflighedslovene, den observerede fordeling ud fra de observationer, som eleven har gjort, og den forventede fordeling ud fra aflighedslovene. Vi vælger hyppighederne bestemt ud fra aflighedslovene som forventet, og det gør vi, fordi at nulhypotesen jo udtrykker, at vi forventer, at elevens observationer stemmer overens med aflighedslovene. I spørgsmål A, der omregnede vi til en antalstabel, så de 236 observationer blev repræsenteret teoretisk, altså som 59, 118 og 59, hvis der var fuldstændig overensstemmelse med aflighedslovene. Så hvis vi nu havde regnet hånden, så skulle vi bare gå i gang med at udregne KIAN teststørrelsen, det vil sige summen over 3 led, hvor vi har det observerede minus det forventede i anden, og så divideret med det forventede, og det vil så give en værdi, og vi kunne så udregne p-værdien med 2 frihedsgrader. Nu gør vi noget andet, fordi vi bruger, at vi har en spire til rådighed, fordi KIAN opgaver falder altid med hjælpemidler i gymnasiet, så nu bruger vi en spires funktion her. Så vi indtaster vores data i 2 lister, det har jeg allerede gjort. Vi har en, vi kalder forventet, og en, vi kalder observeret. Og vi åbner så et matematikfelt, Ctrl M, så går vi op i værktøj, beregninger, statistik, og vælger statistiske tests, og der vælger vi KIAN Goodness of Fit. Den kom der. Vi skal have navnet på listerne. Det var observeret, og det var forventet. Der var 2 frihedsgrader, fordi der er 2 gange 3 rubrikker. Så vi skriver 2 her. Ja. Ja, det drillede lidt at klikke, men nu kom der til at stå 2, og vi trykker OK. Og vi ser her, at vi får en p-værdi på 0,55. Og jeg har skrevet en konklusion her. Det vil altså sige, med en p-værdi på 0,55, som svarer til 55,5%, er der ikke statistisk belæg for at forkaste nulhypotesen på et 5% signifikansniveau, i det at de her 55,5% er meget større end 5%. Man kan derfor ikke sige, at undersøgelsen tyder på, at observationerne af blomsternes farver ikke stemmer overens med aflighedslovene. Det er selvfølgelig lidt kringlet formuleret, men det er fordi, at man faktisk kun kan sige, hvad man ikke kan sige, ud fra sådan en statistisk test. Men altså, hvis vi nu skal prøve at formulere det lidt mere forståeligt, så er der altså 55% sandsynlighed for at observere det, vi har gjort,
det eleven har gjort i opgaven, givet at nulhypotesen er sand. Det vurderer man altså til at være en så høj sandsynlighed, at de afvigelser, som der jo er fra det forventede, kan tilskrives tilfældige variationer. Så altså sagt mere direkte, elevens observationer tyder på, at aflighedslovene er opfyldt. Så vi skulle i opgaven vi skulle give et forslag til en konklusion, og den kunne være således med en p-værdi på 55,5%, tyder resultatet af Key-Goodens og Fit-testen på, at den observerede fordeling af de 236 blomsters farver stemmer overens med aflighedslovene. Så lige til sidst et par vigtige bemærkninger. P-værdien den skal altid beregnes ud fra en antalstabel med lige mange data hver tabel. Det er meget vigtigt, ellers så kan det simpelthen ikke lade sig gøre rent teknisk. Så det vil altså sige, hvis en teoretisk fordeling for eksempel er givet procent, skal man omregne til en antalstabel, hvor hyppighederne summer til det samme antal, som der er observationer. Det er jo netop det, vi gjorde her. Og de forventede hyppigheder skal bygge på i praksis uendelig mange stikprøver, og det er altså også tilfældet her, fordi aflighedslovene i biologi, når man krydser blomster, det er jo noget, der har været prøvet i mange år, så der er der er udført rigtig mange observationer, så at sige, for at få den teoretiske fordeling. Og så til sidst, de observerede værdier skal være i hele tal, i det der er tale om faktiske observationer. Ellers vil Inspire simpelthen ikke udregne det, man beder den om. Til allersidst, så kunne vi lige vise, hvordan man også kan udføre den her Key-Goodens og Fit-test for regnearket. Så hvis man klikker for eksempel i kolonnen med observeret, og så trykker statistik, så kan I se, så ser menuen lidt anderledes ud. Og hvis vi vælger Key-Goodens og Fit-test, så kan vi igen vælge observeret. Vi kan vælge forventet frihedsgrader, kan vi skrive til hver 2, og så kan vi tegne, eller vi kan skrivere p-værdien. Og det er jo meget rart med en grafisk fortolkning, så her kan vi altså se, at arealet under grafen fra Key-værdien på 1,17 og så ud til uendeligt, den er 0,55, netop svarende til vores p-værdi på 55,5%, hvis vi runder af. Det var det for nu.